Og så får vi lige tilleræberne med igen på egen film. Og I må huske at like alle mine film ude på min YouTube. Med mine to søde tintillaer, Tilly og Laban. Og min kæreste Louis, han er en værd drillepind. Så nu ved I også det. Lidt mere med pine.